Her er en lydfil, som kan hjælpe dig til at løfte din energi op, således at du kun mærker lys og kærlighed og glæde og boblende fornemmelser i hele kroppen. Således at du kan manifestere præcis alt det smukke og skønne, som du er fuldt ud værdig til at modtage i det her liv, og som passer fuldstændig fantastisk til dig og din sjæl og det her liv lige nu. Jeg fortjener alt det bedste. Jeg er værdig. Jeg er så meget mere værdig, end jeg overhovedet kan forestille mig, til at modtage alt overflod, al den kærlighed, alt det lys, alt fra mine mest fantastiske drømme og forestillinger og ønsker kommer nemt ind i mit liv. Det er her nu. Jeg er fyldt op med så meget lys af bekymringer og tanker og frygt om, at det ikke sker, forsvinder fuldstændig ud af mit system. Jeg er lys. Jeg har en skaberkraft så stor, at jeg kan skabe præcis det liv, som jeg ønsker mig. Jeg manifesterer det lyseste, det dejligste, det gladeste i mit liv. Det gør jeg gennem lyset, gennem at fylde mig op med lys. Jeg er lys. Jeg har en uendelig kraft til at skabe det liv, jeg ønsker mig. Hver gang jeg taler og sætter ord på noget omkring mig selv og mit liv og hvad jeg ønsker, er det altid med en forventning om, at det bedste altid sker for mig. Jeg er en unik sjæl, som er her på jorden for at opleve dejlige og glædelige og kærlige ting i mit liv. Mørket og mørke tanker fylder ikke i mig. Jeg er lys. Jeg er kærlighed. Jeg ser på mig selv med kærlighed. Når jeg ser på livet igennem de her briller, er mine muligheder for lys i mit liv uendelige. Jeg skaber det liv, jeg ønsker, gennem tanker fyldt med lys. Jeg fylder min krop med energi, som er positiv, boblende og let, samtidig med, at jeg føler mig rodfæstet. Og derigennem kan der ikke komme bump på vejen ind i mit liv mere. Jeg siger nu farvel til alle de bump, der har været på i mit liv, og jeg takker dem for, at de har været der. Og jeg siger nu kærligt farvel til dem, og tager nu en meget bevidst og kraftfuld beslutning om, at det er slut
med frygt, bekymringer og tanker, som ikke tager mig ind i lyset. Som ikke giver mig glæde og balance og grin og kærlighed og boblende glædefornemmelser i hele kroppen. Jeg siger farvel til det nu. Min beslutning er taget. Jeg går nu med lyset, i lyset og manifesterer det liv, som jeg ønsker mig dybt inde. Det er fyldt med glæde. Det er fyldt med kærlighed. Jeg er så værdig til at modtage det nu. Jeg er fantastisk. Jeg bærer lyset inde i mig. Jeg skaber det nu.